Gå. Steffi! Hvad? Du har spillet på computeren for længe. Okay. Ja, det er bedre. Jeg vil så læse. God idé, Steffi. Wow. Lad os lege. Hvad skete der? Hvad er det her? Hvordan skete det her, far? Hjælp mig. Hvad skete der, Steffi? Nej, hvad er det her? Bare roligt, Steffi. Lad os gå til lægen. Okay. Træk vejret ind, træk vejret ud. Hej, doktor. Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig? Noget mærkeligt dukkede op på Steffis hud. Doktor, hjælp mig venligst. Meget ejendommeligt. Læg dig venligst på sengen. Okay. Gud, Steffi, du har klistermærkesyge. Nej! Nej, doktor, så hvordan kan du hjælpe? Ja, Steffi, hvad lavede du før dette skete? Jeg spillede videospil. Nej, jeg troede, du læste. Bare rolig. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi kan løse det. Prøv at læse bøger i stedet for at spille videospil, okay? For mange timer foran skærmen kan gøre din verden lidt tom. Øjnene bliver trætte, og tiden flyver afsted. Livet er meget rigere udenfor. Hurra! Det virkede. Wow, Steffi, din klistermærkesyge er forsvundet. Børn, husk, brug ikke for meget tid på jeres gadgets. Tak, doktor. Nu forstår jeg. Jeg vil beholde bogen. Farvel. Det kan jeg godt lide. Hvad? Nej, hvad er det her, jeg må til lægen? Perfekt. Hej, doktor. Kan du hjælpe mig? Det ser ud til, at du har klistermærkesyge, Dasha. Læg dig venligst ned. Vi har brug for pincet. Okay, lad os tjekke. Au! Det kan ikke passe. Hvordan? Jeg kan ikke tro det. Hvad lavede du før dette skete? Jeg spiste junk food. Nej, så var det det. Hvad gør jeg nu, doktor? Prøv at spise sund mad i stedet for junk food. Wow, det virkede. Tak, doktor. Børn, husk, det er ikke godt at spise meget junk food. Alex! Jeg kommer. Alex, frokosten er klar. God appetit, Alex. Tak, skal jeg vaske mine hænder? Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg må til lægen med det samme. Hej, doktor. Hjælp mig venligst. Det ser ud til, at du har klistermærkesyge. Nej, hvad gør vi? Jeg skal bare tage en prøve til analyse, Alex. Vaskede du dine hænder? De er så beskidte. Ja, adjo. Hjælp! Onde bakterieangriber. Gå ikke i panik, Alex. Bliv her. Tag den her grimme bakterie. Sådan, doktor. Doktor, jeg løj. Jeg vaskede ikke mine hænder. Men nu forstår du, hvor vigtigt det er at vaske dine hænder. Ja, doktor.
Følg altid sunde vaner og pas på dit helbred. Skjul og søg med superhelte. Lad os starte en leg. 1, 2. Hvor skal jeg tage hen? Hvor kan jeg gemme mig? Hvor skal jeg gemme mig, mand? Nej, den kommer til at finde mig. Lad os gemme os væk. 3, 4, 5. Nej, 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 nej. Aha! Aha! Nej, jeg kan ikke være her. Aha! 6, 7. Jeg har en idé. Hvad nu, hvis jeg gemmer mig inde i fjernsynet? Klar eller ej, nu kommer jeg. Måske er der nogen, der gemmer sig i kufferterne. Fanget. Det er jo bare en dukke. Så du er Batman og Superman. Er det Deadpool eller Thor? Hvad med Dasha? Du er ikke til nogen nytte. Er der nogen her? Superman og Batman. Er der nogen herinde? Aha, Superman. Superman, jeg har fundet dig. Godt gået, Alex. Thor, hvor er du henne? Er du her, Thor? Thor, hvor er du henne? Jeg har fundet dig, Thor. Ja. Flot arbejde, Alex. Batman, hvor er du henne? Hej, har du set Batman? Nej. Deadpool, Batman. Det ligner Batmans ting. Han må være et sted her omkring.
Undskyld, Batman, men jeg fandt dig. Lad os tage hen og finde de andre. Deadpool, hvor er du henne? Deadpool, hvor er du henne? Uh-oh. No way! Vi har fundet dig, Deadpool. Godt sted at gemme sig. Men hvor er Dasha? Du går derhen, du går derhen. Hej med dig. Hej. Har du sovet her hele tiden? Ja, god idé, men jeg fandt dig jo. Se bare på de dinos. Dyrene lader os gøre denne dino lige så stor som Scorpius Rex. Dinos. Jeg skal ordne dette, før de ødelægger alt. Jeg gemmer mig her. Dette er Lofus-trofæet. Han levede for omkring 200 millioner år siden. Det er en af de tidligste kødædende dinosaurer. Hans fossiler blev fundet i Frankrig. Tak, tid til at gå tilbage. Sødere nu. Lad os gå. Kun 8 tilbage, ja. Jeg hører dinosaurerne. Wow! Det er Carnotaurus. Carnotaurus havde store horn og en stærk, let kranie til at bade med. Tid til at gå tilbage, Carnotaurus. Lad os gå. 7 dinos tilbage at finde. Dette er Scorpius Rex. Lad os tage et nærmere kig. Det var den første hybrid-dinosaur, der nogensinde blev skabt, og den kan reproducere sig selv. Det er en mutant. Det er en blanding af 4 dinos og en træfrø. Det er virkelig hurtigt, det er farligt, og det har giftige pigge på halen. Jeg håber, han ikke ser mig. Lad os gå tilbage, du frække Scorpius Rex. Dette rum er så sjovt. Lad os klatre op ad denne væg. Hvad er det? Hvor er min tryllestav? Jeg skal finde min tryllestav. Jeg kan ikke finde den. Det er en Herrasaurus. Det er en kødædende dinosaur, så jeg skal være forsigtig. Fanget dig. Det var tæt på. Endelig er du et legetøj. Bliv her. Gå ingen steder. Dette er Prestosuchus. Prestosuchus var beslægtet med krokodiller. Prestosuchus havde et dybt, langt hoved til at holde stærke kæber. Endelig er du et legetøj igen.
Lad os gå og tjekke. Dette er Iguanodon, en af de 3 tilbageværende dinos. Iguanodon er en planteæder. Han kan gå på 2 ben eller 4 ben. Okay, skat, det er tid til at tage hjem. Lad os gå og få mere. Wow, dette er et supermarked. Lad os tage en indkøbsvogn. Jeg vil beholde min tryllestav her for nu. Lad os gå og shoppe. Lad os tage bananen. En fersken. Jeg elsker ferskner. Hvad er dette? Hvad er det? Hørte du det? Jeg tror, det er en dino. Lad os gå og tjekke. Dette er Schwanhanosaurus. Tid til at gøre dig til et legetøj igen. Vent, hvor er min tryllestav? Det var en af de tidlige store terrorløb dinosaurer, og fossiler blev fundet i Kina. Hvor er min tryllestav? Hvor er den? Hvor er den? Lø, hører du ikke, hvor er min tryllestav? Jeg glemte det. Jeg efterlod den i min vogn. Her er den dumme. Tid til at forvandle dig til et dino-legetøj. Lad os gå tilbage. Endelig kan jeg slappe af herinde. Gud. Min gode. Dette er Sarcosuchus. Sarcosuchus var en enorm gammel krokodille, levede i floder og søer. Den havde omkring 100 tænder til at gribe fisk og endda dinosaurer. Tid til at returnere dig tilbage. Lad os gå og hente den sidste. Hvor er han? Gud! Dette er Tarbosaurus. Tarbosaurus var nært beslægtet med T-Rex. Dens fossiler blev fundet i Asien. Endelig, alle dinosaurer er samlet.